Overalt de spillede, strømmede folk til. En af de mest populære indslag var altid hundetæmmerne, der kunne lave de vildeste ting med deres vovser. I et stort velanset tysk cirkus var der en hundetæmmer ved navn Esta. En dag, da hun arbejdede på et nyt nummer, havde hun fundet på, at hundene de skulle hoppe højt op i luften. Det ville se skægt ud, synes hun. Hop så! Hop! Nej, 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 du skal hoppe! Ikke dreje! Nej, ikke dreje rundt! Hop! Hop! Men det gik ikke lige så godt, som hun havde forventet. Så derfor spurgte hun cirkusets musikmaestro, om han ikke kunne lave noget fed hoppemusik til hundene. Sådan noget rigtig hopmusik, som hun sagde. Og det gjorde han så. Og det blev den vildeste succes. Og jo federe musikken var, jo højere hoppede hundene. Hip-hop, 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 ja, hip-hop, hip-hop, hurra, hip-hop, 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 ja. I dag ved alle, hvor glade hunde er for fede beats og hip-hop. Tag nu for eksempel nogle af de titler, der er blevet skrevet gennem årene, som